Hvad så alle sammen? I dag skal jeg lave min første parodi, som er med Gurli Gris. Her kommer den. Mit navn er Gurli Gris, og det her er min pisseirriterende lillebror Konrad. Det er min mor. Og det der er min fede far. Pepsi! Prut. Nu skal vi ned og lege lort, Konrad. Tyrannimal! Hvad fanden? Mor, far, vi har et problem. Lorten er stivnet. Nå, men det er ikke mit problem. Det er ikke mig selv råd med. Hoppe, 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 hoppe. Oh my god, det er Justin Bieber. What do you mean? Mor, far, jeg elsker en sang. Jeg vil have ham nu. Spurgt. Pepsi, Pepsi, Pepsi. Where do I start? Er du ikke sød og holde din kæft? First you wanna go to the left, then you wanna turn right. Jeg vil gerne have en Justin Bieber waffel. Først skal du sige. Love me, say that you love me. Jeg skal bare bede om 2 normale isvafler til mig og ham der. Og hvad kunne den lille Konrad tænke sig? Konrad er mit navn. Han er vist godt nok selvglad. Like always. Konrad er så overdrevet selvglad. Han siger det 24/7. Nå, men jeg kan godt lide selvglade børn. Derfor har jeg en Konrad-is. Konrad. Konrad, spis den is, før den smelter. Konrad. Is it too late now to say sorry? Okay, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I gad så med. Hvis den her video får mere end 5 likes, så vil jeg lave en 2'er. Husk at like og abonnere til kanalen, så ses vi bare i den næste video.